Velkommen til en hurtig gennemgang af programmet PowerPoint, hvor jeg vil vise, hvordan man kan lave en interaktiv fortælling. Jeg starter med at hente billeder ind fra min mobiltelefon, som jeg har lagt på skrivebordet. Jeg henter dem ind via funktionen fotoalbum, finder billederne fra arbejdsmappen, vælger dem og siger indsæt. Jeg kan flytte rundt på rækkefølgen af billeder her. Jeg vælger derefter funktionen et billede med titel og siger opret. Så opretter den automatisk billeder i min PowerPoint. Jeg kan nu gå ind og tilføje tekst til mine billeder. Jeg kan nu begynde at gøre fortællingen interaktiv ved at tilføje mine slides en figur, for eksempel en pil, sådan som jeg trækker ned på, højreklikker på og giver en tekst. Jeg kan sige næste. Jeg klikker lige ud i det hvide her, klikker på figuren og vælger handling. Som handling, der vælger jeg, at den skal vise næste dias, når man trykker på pilen. Jeg siger OK. Det interaktive består nu i, at hvis jeg enten trykker F5 eller vælger Dias Show fra aktuel dias, så skifter den, når jeg trykker på pilen næste. Sådan. Jeg kan være lidt doven og kopiere funktionen til samtlige slides, så det bliver placeret samme sted. Jeg højreklikker, siger kopier, går ind på næste slide, højreklikker og siger sæt ind. Og sådan kan jeg fortsætte hele min fortælling igennem. En anden mulighed for interaktion er ved at tilføje en lydfil, enten en som ligger på computeren eller en jeg selv optager. Jeg trykker her på optag lyd. Her er drengen. Og siger OK. Der kommer så et ikon for lyden, som jeg lige flytter uden for sliden. Jeg vælger så en passende figur, f.eks. den her. Højreklikker og siger redigere tekst. Vælger min figur. Vælger handling. Afspil lyd. Og vælger den lyd, jeg lige har optaget. Når jeg nu trykker F5 eller vælger vis Dias Show, så kan jeg trykke for at høre. Her er drengen. PowerPoint kan trække på funktionaliteter fra Office-pakken. Jeg kan fx indsætte et nyt dias og indsætte en tabel. Jeg kan desuden også trække på Excel ved fx at indsætte et diagram, som henter data ned fra Excel. Jeg kan lukke Excel, når jeg er færdig med at redigere mine data, som bliver vist som diagram. Sådan. Jeg kan tilføje grafik til min PowerPoint ved at gå op under Design og vælge et gennemgående design. Jeg vælger den her. Jeg kan desuden gå ind på mine billeder, vælge et billede, gå op under Formater og vælge en måde at vise billedet på. Sådan. Jeg kan desuden sætte noget animation ind ved at vælge overgangen mellem de forskellige slides. Jeg holder musen henover for at se, hvordan det ser ud, og trykker for at vælge. Når jeg nu trykker F5 eller vis Dias Show, så vil man se, hvordan det ser ud. Næste. Man kan også skabe liv i sin PowerPoint ved at trykke på et billede, gå op under animationer og vælge brugerdefineret animation. Jeg vælger så, hvordan billedet det skal komme ind, f.eks. ved at flyve ind. Sådan. Det er en god idé løbende at gemme sin PowerPoint. Jeg trykker på gem som,
finde sin arbejdsmappe og gemme. Når jeg er helt færdig, så kan jeg vælge at sige Vis diashow og se den fra begyndelsen.